I Bilhuset Birste kan du få vasket din bil i vores topmoderne vaskehal. Din bil bliver vasket med de nyeste Softec polerbørster og står skinnende ren. Vask fælgene. Husk at tage antennen af. Kør frem til stopskiltet lyser rødt. Slå sidespejlet ind og gå ind i venterummet. Sæt kortet i automaten. Tryk koden og godkend. Vælg vask. Godkend vask, og maskinen starter. Imens din bil bliver vasket, kan du gå rundt og se på bil i vores udstilling. Porten går automatisk op, når din bil er færdigvasket, og du kan forlade vaskehallen. Her er vores gratis støvsuger, som du kan rengøre din bil indvendigt med. Har du behov for hjælp til din bilvask, kan du bruge denne